Diablo. Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo. Jeg sidder her backstage, og der har jeg fået fat i Jimmy Colling fra City Duck. Hvad siger han nu? Ja, det skal vi lige have på det rene. Jeg har ikke heddet Colling i 3 år, så... Er det rigtigt? Ja. Men det vidste du sikkert ikke. Eller det vidste du ikke. Jeg sidder her backstage, og der har jeg sat Jimmy på koldstævne. Og nu tror jeg, han tager pis på mig for. Han har altid heddet Jimmy Colling. Ja. Men du hedder det. Hvorfor hedder du det? Jamen, for 3 år siden siger han, det er dårlig research, Paul Fod. Ja, det er det. Nej, Paul på noget, det er helt cool. Jeg havde en arrangør, som også, hvad er det nu, du hedder? Hvad er det nu, du hedder? Og han blev så forvirret, så da han gik på scenen, så sagde han, åh, mine damer og herrer, Jimmy fra City Datter. Ja. Han kunne ikke, Bacol. Min kone hed Bak, og jeg hed jo Colling. Ja. Damerne først. Ja. Bacol. Simpelthen. I kunne ikke være sikre på, at I kunne købe det navn, var det? Nej, det kunne vi ikke. Nå. Og det tog os sgu 4 måneder for at få vristet rettighederne ud. Til gengæld er vi de eneste 4, det vil sige min kone og jeg og vores 2 dejlige børn. Din historie går ellers way back. Hvornår startede karrieren? Det var før City Datter. Hvornår fandt I ud af det her partyband osv.? Fortæl historien på den korte. På den korte? Ja. Okay. Vi mødtes i 97, stiftede City Datter og blev... verdenskendt i Danmark i 99 med vores debutsingle Please Alisa og vores album. Og så har vi været der lige siden. Og I har været med i og Melodi Grand Prix er en særlig historie også, ikke? Ja, for helvede. Jo, men altså det var jo en man kan sige, det var på alle måder en fed oplevelse, men den kostede os jo pladsen som radio darlings. Da man jo ikke må, du må ikke lave Melodi Grand Prix i den, hvad skal man sige, etablerede del af branchen. Det ser man ikke med nænsomme øjne på. Jamen, hvorfor tog I så? Fordi det var noget med at rykke over i en anden boldgade, så? Nej, sgu ikke så meget, nej. Fordi hvis du ser sådan musikalsk på det, så er det jo... Ja, Princess var jo lige til højre ben. Ja, det må man mene, ikke? Ja. Men så vi tænkte ikke som det store sats. Men det skal jeg love for, det fik vi jo lært i den grad. Men til gengæld cementerede Princess eller prinsesse vores folkelighed, nummer 1. Nummer 2, det blev det bedst sælgende single hit for City Datter nogensinde. Så på den måde, kan man sige, så fik vi jo alligevel lidt på gyngen i form af, hvad vi tabte på karusellen. På et tidspunkt her, for ikke så mange år siden, der går Danny ud. Ja. Og så, han ville noget andet. Jamen altså, til at starte med, ville han den hårde rock. Det har jo altid været vores fællesnævner på musikhylden. Selvom det var jo ikke det, vi gav udtryk for i City Datter. Men vi er bedste venner i dag, og jeg må indrømme, jeg var der selvfølgelig en smule småked, da han forlod. Vi var jo oprindeligt en duo, kan man sige, så når en person går ud, så det er en rimelig kraftig reducering af 50%. Men vores venskab blomstrede op, og ja, jeg nyder Danny i rigelige mængder i dag også, selvom vi ikke spiller sammen. For du var jo ham, der var showman. Altså, Danny stod jo der med guitar. Du var jo showman. Det var dig, der kravlede op i stænger og alt muligt. Jeg har set, der kravlede op i sådan næsten en antennemast og syng derfra. Stort set alt, hvad jeg kunne komme i nærheden af. Jamen altså... man kan sige, udover at vi jo selvfølgelig altid har holdt af at skrive en masse gode sange, så er jeg jo også, jeg tror sgu nok, jeg først og fremmest er entertainer. Ganske enkelt. Det er det. Og det var jeg også før City Datter, så det blev ikke lavet om. Du har utroligt travlt. Bliver der tid til at lave noget nyt materiale også her inden for din næste? Jamen, det er jeg sgu glad for, at du spørger om, for vi sidder pt. Og er i gang med at lave et nyt album. Det var heldigt. Ja, det var det faktisk. Og så på dansk. Jamen, der er jo faktisk gået rimeligt. I forhold til, hvor hurtigt vi var til at smide albums afsted i starten, så kan der snilt gå en 3-4, måske 5 år imellem albumsene nu her. Men der kommer et album næste år på dansk, og det er første gang, vi gør det. Et helt album, vil jeg mærke. For man kan jo sige, at I har jo så meget bagkatalog, så... Et eller andet sted er måske slet ikke noget vigtigt at lave nyt materiale, altså. Nej, men synes, det er sjovt, og ikke kan lade være. Jamen lige præcis. Altså, og vi skal også huske, at musikken jo først og fremmest for dem, der afleverer den, skal være for deres egen skyld. Og så hvis folk så hopper på den derude, så er det jo rigtig, rigtig fedt, og det gør, at vi kan spille koncerter. Men så om ikke andet, så i hvert fald for vores egen skyld. Men vi er aktuelt lige i øjeblikket med et nummer, der hedder Lololo, som er vores første single på den netop forthcoming album i 18. Og det får man mulighed for at høre i aften. Det gør man på Møllers kl. 21. Og vejret er fantastisk. Solen kommer til at skinne, og City Datter går på scenen. Solen kommer til at skinne. Sådan er det, og det kan vi være sikre på. Altså, jeg ved, det har regnet her lidt, men det gør det ikke. Ingenting. Nu er Jimmy kommet, og så er alt godt. vi er glade. Vi er meget glade. Tak for snakken. Jamen selv tak, Paul. Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo.